I den her video får du lidt hjælp til at komme i gang med at bruge regnearket med annuitetslån, som du får brug for til temaopgave 2. I det her regneark, der er der nogle felter, der er røde, og det er de felter, som man kan ændre værdierne i. Når man ændrer i værdierne her, som jo er hovedstol, ydelse og renten per termin for et lån, så bliver de orange felter automatisk opdateret og genberegnet, og ligesådan så bliver figuren også opdateret. Det kan godt drille lidt at komme ind og få lov til at ændre cellerne her. Så det man gør, det er, at man dobbeltklikker. Så får man lov til at komme ind og ændre den værdi, der står. Og læg mærke til, at der står lige med 4.999. Og 4.999 skal jo så ændres til en anden værdi, for eksempel 15.000, men det er vigtigt, at lighedstegnet bliver stående. Ellers så virker regnearket ikke. Der skal altså stå lige med, og så en værdi 15.000. Og så trykker jeg Enter. Så kommer jeg ned på næste felt. Og nu kan jeg gå videre ned til de to andre felter, simpelthen ved at klikke Enter. Og så kommer jeg automatisk ind, så jeg kan redigere i henholdsvis ydelsen og renten. Jeg kan også godt bare dobbeltklikke her i feltet og så ændre den månedlige ydelse til, det var vist 834 kroner per måned. Og så skal jeg også lige ændre renten, og der er det, man skal huske, at det er renten per måned, altså renten per termin, som jo er, og terminerne er måneder i det her tilfælde, så man skal lige omregne den årlige omkostning i procent, altså den årlige rente i eksemplet, til en månedlig rente. Så jeg skriver lige den rigtige rente. Jeg vil ikke afsløre den. Sådan, og så er regnearket jo altså genberegnet med de oplysninger fra eksemplet. Og i annoncen stod der, at lånet var tilbagebetalt på 24 måneder, altså løbetiden var 24 måneder, og nu kan man jo gå ned og tjekke, ser det rigtigt ud. Så lykkedes det for mig at komme ned til termin nummer 24, hvor vi altså indbetaler 834 kroner for 24. gang, og restgælden er så nede på 2 kroner. Og 2 kroner er jo ikke helt det samme som 0 kroner, men i vores, altså det vil vi opfatte som at så er restgælden betalt. At gælden ikke er helt nede på 0 kroner, det skyldes simpelthen, at tallene er afrundet. Ja, så håber jeg, at du er bedre rustet til at bruge regnearket.